Jeg har altid gerne vil have en ny motorcykel, men bare det der med at finde en motorcykel, når man ikke havde særlig mange penge, det var besværligt. Og efter at have kigget på alle de store brands, så står man der og tænker, de er for dyre, og selv hvis de var brugte, de var gode, men jeg vil gerne have en helt ny motorcykel med et helt frisk omdrejningstæller, hvor der var 0,00 på. Og så fik jeg en idé fra min gamle far om, at hvad med at kigge på et engelsk mærke? Og jeg sagde, der er sgu da ikke nogen engelske mærker ud over Triumph tilbage. Så fandt vi så Royal Enfield, de stadigvæk lavede cykler. Og til en pris, jeg slet ikke kunne forstå. Nu er det tredje sæson på den første, og anden sæson på den nummer 2 her. De kører bare upåklageligt, og det er småting, som er galt, dem kan jeg selv lave. Til historien med bag 2 Himalayaner, det var, at jeg kom over til motorcykelgaragen over i Svendborg, og jeg sagde til ham, at jeg var simpelthen så kisteglad for den første. Så står han, skal du så ikke have en mere? Hvad skal jeg bruge to af den samme til? Det giver ikke nogen mening. Men fair nok, så jeg tog den til mig, og så sagde jeg, jamen, så må vi jo gøre noget andet med nummer 2. Nummer 1, den har vi så lavet til fuld offroad, og nummer 2, der har vi så lavet til fuld vejfræser, så at sige. Gearingen er lavet lidt om på baghjulet, så vi trækker nogle færre omdrejninger. Så den måde, så det føles som 2 vidt forskellige motorcykler i én krop. Det er fantastisk. Ja, at det hele er, som det skal være. Jeg tænker, vi kunne finde en tanktaske til den, bare for sjov skyld. Jeg glæder mig til at snart at få kørekort, så vi kan komme ud på landevejene sammen, sådan så jeg ikke kun er passager for hemmerne. Det er nu meget rart, at du er passager. Ja, det ved jeg godt, men lige så snart jeg selv får kørekort, så skal vi ud på de lange ture, sådan så at vores planer om at komme til Finland eller Tyskland. Østrig. Østrig skulle vi også til. Luxembourg. Belgien. Jamen altså, da jeg startede med at køre på det her, så tænkte jeg, okay, det er lidt af en offroader, det er fint, det er godt. Men så sagde René over for motorcykelgaragen Svendborg, at der var noget, der hed TET, Trans-European Trails. Og jeg tænkte med det samme, lad nu være, René, det er indisk konstrueret, det kommer til at efterlade stumper hele vejen, fra hvor vi starter til vi slutter. De har taget så mange tæv af det, jeg har udsat dem for, og jeg kører nogle af de trails, som vi har herhjemme. Alt hvad jeg kan sige, det er, køb jer en Himalayan. Gå ud og vis, hvad den kan. Den her maskine har taget imod alt, hvad jeg har bedt den om, og den har fortsat med at sige, okay, jeg ved ikke, om jeg kan, men jeg prøver, og jeg følger dig. Så hvis I får chancen for at prøve at køre på en Himalayan, og bud og give den gas ude på trailsene, I vil ikke fortryde det.